Åh, jeg har ikke flere skud. Kom så, Oliver. Paradise Hotel er lige nu fuldt i gang i fjernsynet. I dag der skal vi spille med en gammel Paradise Hotel deltager, Oliver. Lad os se, om jeg kan carry Oliver til et Fortnite win. Eller er det Oliver, der vinder? Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvilken Paradise deltager er din yndlings nyd video. Jeg skal stille og roligt med dig. Dejligt at høre. Jamen, jeg har det meget bedre nu, nu kan jeg godt mærke. Er du presset, eller hvad? Ja, nu bliver jeg nødt til at være god. Altså. Du er højere level end mig, nu. Ja, du sidder jo også bare og vinder det ene professional game efter det andet. Okay. Jeg skal bare hygge med chatten herinde, jeg tror det derfor. Har du bare købt op i Battle Pass, eller hvad fanden har du lige lavet? Nej, jeg ved sgu ikke helt, om jeg har købt de første 25 levels. Det, der må jeg sgu være ærlig at kende, at det ved jeg faktisk ikke. Men ellers så har jeg bare spillet sindssygt meget med... Hvordan fanden kan du være så lavt level? Jeg ved sgu da ikke. Jeg synes, det er fordi, jeg ikke spiller. Ah, jeg spiller. Nej, det er sgu rigtigt nok. Jeg tror kun det er fordi, jeg spiller kun turneringer, hvis det er. Så er altså bare god, når man kun spiller turneringer. Ja, og så kom man lige, så du ved, så kom man lige champion, inden man skulle spille en turnering, fordi den magte man altså ikke. Fordi, netop fordi, ej, også sæsonen den er så dårlig, så man havde ikke, ja, lyst til, så man havde ikke lyst til det. Hvad fanden, tag er tilbage? Ja, den kom i dag. What? Hvad vil du se, hvor meget jeg er inde i det her spil her? Det var, jeg har en chance for at dræbe nogen nu. Ja, selv. Jeg regner med carry for dig. Altså, hvis du får et carry, så kommer jeg ikke til at sove noget. What? Grineren. Hvem er du skal spille med senere? Jeg skal spille det der Elgigant-liga, der er. Jamen, er det solo? Nej, det er trio. Bare spille med boysene. Nice. Er det ikke noget med, når I sidder i Flames, der, at I ligesom har sådan et lokale, hvor I sidder og spiller sammen, altså øver? Jo, det har vi også. Men det er også, det er, okay, lidt, det er lidt forskelligt, om vi er til bootcamp og sådan noget. Okay. Det er sådan, kan I gøre det her i coronatiden? Ikke lige. Det har vi ikke gjort så meget på grund af corona. Vi havde den sidste bootcamp, der var i sommers. Sådan, hvor vi alle gutterne var samlet, men lige nu der er det kun været et par enkelte, hvis det var dem, der bor i København. Ja, okay. Okay, Oliver. Vi lander hernede i Caddy. Den er helt varm. Sindssygt. Fordi så kan vi lige opgradere vores våben. Allerede der laver du mit bedste kort. Caddy? Kom, man. Ved du egentlig godt, at jeg er Danmarks bedste lama-konge? Okay. Altså, er det bare, at du spotter lama eller noget? Ja, men hvor fanden blev den lige af? Jeg skal lige vise dig her. Skal jeg lige penge nogen med op fra bussen af, eller hvad? Er der en lamer der? Og se der. Nej, hvor er du vild. Kan du se den? Ja, ja. BOOM! Og der er også en herovre. Det er løgn, hvis du har spottet en derovre. Ej, hvor er du syg. Kan du se, hvad jeg mener? Altså, Danmarks bedste lamerspotter, du spiller med, det siger jeg bare. Den er altså ikke for sjov. Nej, det skal jeg lige love for, man. Ej, den lander helt dårligt. Det er sgu da griner nok, at du spiller Fortnite. Hvor lang tid har du egentlig spillet? Og jeg har faktisk altså gamet i rigtig, rigtig lang tid. Men jeg har altså altid spillet på PlayStation, ikke? Så jeg fik en computer her for... Du skal lige se, hvor jeg lærer mig. Jeg fik en computer her for... Ja, 4 måneder, tror jeg, det er måske. Ja, okay. Så jeg er også forholdsvis ny på computer. Ja, okay. Du kan da bare tilslutte controlleren, hvis det er jo. Ja, men altså, jeg har sådan lidt med mig selv, at der er sgu en grund til at skifte op på computer. Det er ikke bare for at have en fed maskine, så går på controller igen. Jeg kan meget godt lide det der med, at der er mus-tastatur. Ja, okay. Det ved jeg selvfølgelig intet om. Ja, altså, den gang, hvor jeg har prøvet at spille med controller, det er noget af det sværeste i mit liv. Nå, synes du det? Ja. Wow, det var også fedt at spille på computer, altså. Ja, det er også det. Du starter, ikke? Jo, det er det. Ja, altså, det eneste, jeg har brugt en controller til, det er at spille FIFA, tror jeg. Det kan jeg også noget. Jeg har en lille sikkerhed for det. Jeg har fuld shield. Men det er sgu da egentlig... Men hvor lang tid siden er det egentlig, du har været i Paradise? Jeg synes, at det er sgu da... Er det ikke rimelig langt? Det er der 2 år siden, tror jeg. Er det? Jeg kan godt huske det dengang. Det siger, man. Ja, det fandme... Altså, jeg kan godt huske, det var fucking grineren. Mig og gutterne i callet, vi sad altid og ser Paradise i callet, jo. Så kan jeg bare huske, at vi snakkede om dig. Ja, fuck, hvor hyggeligt. Nu vil jeg sagt nogle søde ting, så... jo, selvfølgelig. Der er ikke noget. Ja, altså, det er sgu så langt. Altså, vi synes, du var sgu... Jeg kunne i hvert fald godt huske dig. Nu ser jeg dig også rimelig meget. Også nu, ikke? Så du ved. Ja. Sgu bare en meget hyggefætter, der bare løb rundt og havde sit eget spil og sådan noget. 100%. Det er sgu også helt underligt at se det igen. Altså, med den nye bil. Ja. Og det er helt tilbage på den. Jeg bare rømmer det lidt grineren der. Men hvordan kommer man med Paradise? Er det bare sådan en casting, eller hvordan? Jamen altså, du kan jo enten selv tilmelde dig, når du ligesom caster, ikke? Ja. Men de skrev så til mig via Instagram. Ah, men hvad har du været med først? Har du været med i det der Love Island først, eller? Ja, lige præcis. Det er med. Så det er derfor? Ja. Så tror jeg bare, at det var derfor, de skrev til mig, fordi jeg har været sådan, på den røde løber og alt det der snakker med nogle af de der... Caster og sådan noget? Nej, ja, også dem blandt andet, men står og snakker med... Kan jeg ikke huske, hvad det hedder nu? Det nu står jeg interviewet der, det der. Nå! Ja, alt det. Ja, okay. Nå, vi skal... Så er jeg bare stå der og til ryggen nu. Jeg har... Okay. Vi skal fucking ud af nu, mand. Nu gider jeg fandme ikke at loop mere. Nej, seriøst.
Jeg har faktisk en chili her. Jamen, bare tag. Jeg har en bil, der vi lige kan køre ind. Så jeg har nogle kills jo. Går ikke rundt og looter rundt her jo. Jeg er journalist, skulle der komme lige her. Nå, jeg er en journalist. Skøt! Så kører vi kraftigt med. Der var nogle her nogle kills jo. Vi skal ud og se dine skills jo. Ja. Det er faktisk min første game i dag, man. Er det den? Det er også min første game, så det er perfekt. Oh! Okay. Og sådan der. Kører der ud af. Er der nogen? Ja. Hvor? Godt. Maskine? Jeg krabte dem nu. Hvor er de? Hvor er de? Lad mig se dit gude en. Ja, nu har jeg også spillet med Isaac fra Paradise faktisk. Har du egentlig spillet med Isaac egentlig? Nej, faktisk ikke endnu. Vi har skrevet sammen Kraken. Nice. Jeg kom ind i sådan en forældregruppe på Instagram eller på Facebook. Og der har han jo bare også noget. Jeg tror, det sammen der. Så en forældregruppe, og så har I skrevet om at spille Fortnite? Ja. Det er fandme nogle cool forældre, så. Det bliver også bare. Nå, grineren. Og de løber herinde, de små hunde. Tæt mig herinde. Jeg ved ikke, om der er en eller to. Hvor fanden er du egentlig henne? Er du der? Nej. Åh! Jeg ved ikke, hvad der foregår herinde. Jeg healer lige. Jeg tror, de løber op nu. Jeg tager lige big shield over til dem. Jeg har en. Altså, hvad er det for nogen, der tryharder? Det er de løbet hernede? Jeg er lige hernede. Bro, de står bare farmer. Ja, de er dernede. En er herude. To er herude. Kom. Cracket en. Seriøst. En knocket. Er de helt nede? Ja, de er her på mig. Jeg har ikke blevet skud. De er døde. Jeg har dem. Ja, de er døde. Nå, jeg troede, jeg var ude i stormgården. Ja. Jeg er hurtigere end zonen. Nej, jeg er ikke engang hurtigere end zonen. Kom nu! Ja, jeg er Benjamin, jeg er stadig sammen med Anna. Vi venter bare, så I ain't running nowhere, boy. Men har I ikke været sammen siden Paradise, så? Jo. Shit, mand. Ja, ja. Ellers ikke mange forhold fra Paradise, der holder i så lang tid. Vi skal have nogle flere kills, Oliver. Ja, det er for dårligt, det her. Dræb dem. Her nogen herovre. Ja, det går stærkt her. Vi skal bare derude af. Jeg har det. Sådan er, når man spiller med mig, så går det bare hurtigt. Så skal vi bare fremad. Cracket en. Ham i det hvide skin. Han poppede en big. De er to. Cracket den anden også. Knocket den ene. Dræb ulven. De sidder og healer, tror jeg. Nej. Jeg ved ikke, hvor hans veninde blev af. Han er her. Tag ham. Jeg hugger ham ned. Jeg koner ham. Ind i boksen. Nice. Måske samarbejde. Ja, tak. Har du brug for medkit, når du har? Jeg popper. Hvad er det, man siger? Jeg kan ikke huske det. Et eller andet. Good team, we make into dream team. Jeg kan ikke huske det. Hvad fanden er det, man siger? Det lyder i hvert fald fedt. Jeg ved det sgu ikke. Jeg kan heller ikke huske det helt. Hvad fanden er det, man siger? Jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg har det hele. Jeg har slet ikke forstået de der stenbuer og buer. Hvad fanden man skal bruge for at opgradere dem? Nå, du kunne bare trykke shift på dem. Altså, det. Ja. Det eneste, jeg har sat mig ind i, det er, hvordan jeg får en lille pump. Ellers har jeg sådan. De der buer der, dem holder jeg mig langt væk fra. Hvornår startede du egentlig med at spille? Jeg tror, jeg startede med altså på computer, eller bare generelt. Bare sådan generelt? Altså sæsonen i Fortnite? Jeg tror, jeg startede med at spille en af de første sæsoner, faktisk, hvad man siger. Okay, så er du en OG? Ja, fuldstændig på siden af. Ja. Det er sgu da nice. Ja. Hvem er der selv? Jeg har en chili her. Det er en burger. Lige burger. Det er bare godt. Let's go. I sæson 2-1 stykker. Også en OG så. Ja, så jeg har spillet i lang tid. Jeg er faktisk stadig dårlig. Jamen, jeg er sgu ikke lige så god, som jeg har været, dog. Jeg hygger bare med det nu. Det, du er nu. Hvad siger du? Jeg er bedre end det, du er nu.
Men det ved jeg ikke, om jeg har været bedre, men du ved, jeg har vundet. Turneringsmæssigt, der har jeg også spillet mere dengang. Men det er også, alt muligt handler også noget andet sådan, i forhold til business og sådan noget. Ja, ja. Fordi du får deres... tiden til at gå med, når du ikke så hygger på streamen. Når jeg ikke streamer, så laver fuck mig YouTube og sådan noget, og laver alt sådan noget i. Nu havde jeg jo set dig spille sammen med Max, og så tænker jeg, okay. Ja. Det går fandme for langsomt, når I spiller der. Ja, her, der får du fandme lov til at push. Det er cracket dernede i bunden. Hvor? Helt nede i bunden. Jeg hopper ned i bussen, jump! Håh! Hvordan kunne den ramme 30? Død. Jeg er da også bare de kills der. Så jeg bare nakker dine kills. Det er også min. Du må gerne få de sidste kills. Okay, du skal tage resten af killsene. Det er en challenge, jeg giver dig nu. Det vil jeg ikke have med min skulder. Hvorfor? Okay, skal man tage tag eller en bomb? Nej. Tag den der. Bombe. Øj, herovre til venstre. Kom så, Oliver. Det er time to shine nu. Jeg kigger på nu. Nej, det må du ikke. Jo, kom nu. Jeg skal nok redde dig. Hop ind i hovedet på dem. Han er derovre til ved højre. Har du dem? Vi skal jo push. Helt cracket. Okay, jeg har dem. Jeg kører på dem! Loco! En død. Hvor blev den anden veninde af? Han var på top. Han er helt oppe. Er han stadig oppe? Ja. Jeg har ham. 28 cracket. Død. Jeg skal bare stå på afstand og så lige gøre ved viden, til du lige kommer og finish med dit... Det er også en god strat faktisk. Jeg kan ikke finde ud af det der boxfight, det er simpelthen god nok til. Du skal jo bare løbe ind i hovedet på dem, uanset hvad, om du er god eller ej, så er det bare ind i hovedet. Det er sådan... Det der med at edit så hurtigt, det kan jeg simpelthen ikke. Jeg tror, jeg er for gammel. jeg kender det. Jeg kan slet ikke tænke så hurtigt. Men så hurtigt er jeg slet heller ikke mere. Men det er sådan, hvis jeg skulle sådan give et tip, ikke? Sådan i forhold til at skulle lære fight bedre, så er det bare med at løbe i hovedet på dem. Ja, okay. Fordi... Vil du have sådan en børge her? Nej, jeg har en chili. Jeg venter bare lige på. Vi kan lige også ned her. Prøv at komme. Okay, jeg kører klar. Bare stå der. Ja. Fuck! Jeg fik ikke min pump med. Jeg går tilbage. Det kan godt lære dig, hvis der er det. Okay. Okay. Der er stadig mange tilbage i forhold til, der er så lidt plads. Du? Du har ikke nogen base shield på dig, ikke? Nej, hvad er det her? En primal sting boo. Ja, det har jeg. Eller jo, det har jeg. Der er nogen lige foran dig. Er der ikke nogen herovre? Der herovre. Ja, bare tag dem. Kom så, Oliver. Stratten det er at løbe frem i hovedet på dem nu. Også en herovre. Nu er der Fortnite-skolen med tons, og nu viser jeg fandme. 15. Cracket. Et liv. Du kan få det der kill derovre. Død herovre. Nice. Woo! Kæft vi dream team altså. Der er dem herovre. Prøv ja. På toppen. Jeps, hvor hen siger du? Det var vildt at fighte med de andre derovre. Åh, for helvede. Altså, du har klaret det bedre end Isak, synes jeg. Isak er nået død 3 gange i et game, da det var, vi spillede. Jeg prøver lige at sende dig en pick her. Har du også spillet? Åh! Hvor fanden blev jeg skudt fra? De er helt oppe. Ej, de er sygt til mandesix derop. Jeg løber op til dem nu. Ja. Ej, jeg skulle ikke have taget infantry. Den er kun god på lang afstand. Nej, hold lige sammen den op. Ja. Jeg var nødt til, fordi den var ny jo. Åh, jeg er et liv. Okay, bare pas på med, at du dør til dem. Ui, jeg hørte det. Jeg tror kun, han er solo derop. Det er Robin Oliver jo. Ej, kan jeg ikke lige fucking finde et andet våben i det her lort. Der er også nogen herovre fra isen, eller hvor stod det. Ja, er han stadig herop? Har du? Ja, jeg har mækket der. Kan jeg sætte i bussen, så tag det der. Ja. Så der er big shot derovre. Han er herovre. Ui, på siden af. Hvorhen ser du? Vi skal lige ud. Vi skal løbe lige ud. Ja. Okay, følg med mig her, okay? Jeg har dig. Og han kommer her. Han er under os. Han bliver skudt på os. Død. Du er sgu gamer girl. Nej, hvor er... hvad har du af bue? Stenbue. Ja, hvis du havde en flamebue, så kunne vi komme op til dem. Ej, hvor er de til manden? Det er der heller ikke noget galt i, men de her ikke. De er til... Stink dem. Op i toppen. Han er kraftig med de her to. 68 på en. Oh my god, det må han ikke gøre jo. 52 hvid på den ene. Nice. Den anden 52 hvid. Død. Nice. Det går altså hurtigt her, ikke? Ja, du råder, man. Det er altså ikke... Det er ikke sådan noget kedeligt, langsomt spil her. Hvor mange kills har du? 4! Maskine. Du skal have den sidste, bro. Det er sådan, jeg kan have. Jamen, jeg kommer... Jeg tror, det bare sidder og hygger sig en bus. Det ved jeg ikke. Du er højst level, så det er dig, der skal vise mig det.
Hvis du taber din 1v1, så taber vi også gamet. Fordi så får jeg præstationsangst. Ja, det tror jeg du kan få. Jo, det kan jeg godt. Åh! Men han var ude i zonen. Let's go, bro. Yeah, man. First win. Første gang vi spiller sammen, og første game i dag, så vinder vi. Det er sådan, man vinder hurtigt i Fortnite game, jo. Det er fandme klasse, man. Nå, det var sgu meget grineren. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah.